Værsgo, Lars Qvistgaard. Skal vi give ham en kæmpe stor hånd? Hej alle sammen. Mit navn er som sagt Lars Qvistgaard, og jeg er formand for Akademikerne, og det er mig en stor glæde at byde velkommen her til UBVA-symposiet 2017. Hvis man vil udnytte det stof, som andre har ophavsret til, så skal man spørge først. Hvis der for eksempel er nogen af jer, der sidder og tænker, at nu kunne I godt tænke jer at videofilme mig, og måske smide det på Facebook eller YouTube, jamen så må I ikke, uden først at spørge mig, og også afvente et svar. Og her kan I så risikere et af tre svar. For det første kan det være, at jeg siger ja, det må I være nok så velkomne til. Bare I husker at stave mit navn rigtigt, og det er der en del, der har lidt svært ved i øvrigt. For det andet er det muligt, at jeg svarer nej, det kan I glemme alt om, og så må I øvrigt have en god dag. Endelig kan det jo også være, at jeg svarer, at det må I sådan set ikke, men mod en passende erkendtlighed, så kan det da godt være, at jeg kommer på andre tanker. Og det er de tre svar, ophavsretten lægger op til. Ja, nej eller betal ved kasse 1. Når vi har noget, der hedder ophavsret, er det først og fremmest for at fremkalde det tredje svar. Meningen med ophavsretten er at få folk til at betale for kulturgoderne, bøger, aviser, film, musik, software, billedkunst, fotografier og hvad man nu ellers kan finde på af frembringelser. På den måde så giver man nemlig ophavsmændene en økonomisk gulerod, der får dem til at skabe værker, og så skaber de forhåbentlig også ekstra mange af dem. Det håber vi i hvert fald, for det er det, der er tanken bag. Desuden skal det også være muligt igennem ophavsretten for ophavsmænd i særlige tilfælde at komme med det andet svar, som vi var inde på, og det vil sige at forbyde brug af deres ting, uanset om man betaler eller ej. Ophavsretten sørger for eksempel for, at man ikke offentliggør folks dagbøger og private breve, medmindre man lige hører dem ad. Men det er især nummer tre, som vi er interesseret i. I hvert fald som organisation af akademikerne og ophavsretsorganisation. På den anden side, der har vi så brugerne. Alle dem, der gerne vil uploade film til YouTube, streame musik, fotokopiere tekster til deres studerende, eller måske vil de bare gerne kopiere ophavsretligt beskyttede dokumenter som led i deres forskning. Og det er ikke altid, at de synes, det med at spørge ophavsmanden er nogen vanvittig spændende idé. Nogle synes ligefrem, at det er mest rimeligt og bedst for samfundet, at man ikke skal spørge. Og så er der også den, der synes, at man udover ikke skal spørge, heller ikke skal betale for det. Men det handler jo ikke kun om at spare penge. Det handler også om ideologi, og nogle henseender også dybtliggende ideologiske modsætninger. Vi, rettighedsorganisationerne, og jeg siger vi, for her er akademikerne en rettighedsorganisation for akademikere. Vi rettighedsorganisationer har et ideologisk udgangspunkt, der hedder, at hvis man vil have adgang til beskyttet stof, så skal man spørge først, og også eventuelt betale for det, hvis det er det svar, man får. Det mener vi er bedst for ophavsmændene, og det mener vi også er bedst for samfundet. Men spørger man for eksempel et biblioteksmenneske, og det skal jeg sige, at jeg er så gift med en bibliotekar, der står og ser desperat til, mens de internationale tidsskriftsforlag stikker sugerøret i bibliotekets pengekasse og suger i bund. Eller spørger man en lærer, der står ved kopimaskinen en onsdag eftermiddag og sveder over copydan-aftalen, så er det ikke helt sikkert, at de har det samme udgangspunkt som os. Med disse modsætninger kan det gå grueligt galt. Og det er desværre tilfældet for forfatternes forvaltningsselskab. Selskabet repræsenterer alle danske forfatterorganisationer, og akademikerne har den glæde at have formandskabet i de her år. I foråret der tilbød forfatternes forvaltningsselskab Folkebibliotekerne en aftale, som skulle skaffe forfattere indtægter for de
oplæsningsarrangementer, der allerede sker på mange folkebiblioteker. Det eneste, der kom ud af det, det var, at det blev besluttet for højeste sted i bibliotekssektoren, at bibliotekerne totalt skulle ignorere henvendelserne fra vores selskab. Det blev vi naturligt nok lidt kede af. Vi kan jo godt lide, at folk svarer på vores henvendelser, men som vores formand for UBA siger, jamen, at det er jo ikke så galt, at man ikke kan sagsøge dem, hvis det var det. Men hvad er det, der ligger bag, når bibliotekerne sådan kollektivt boykotter den samlede danske forfatterstand? Det kan man undre over. Man kan også tage sagen om Arne Herløv Petersen, som vi skal høre om senere i dag, det her formidable program, som flere af jer sidder med i hænderne. Den stakkels mand skriver en dagbog på over 1400 sider, og den er fuld af ekstremt intime personlige detaljer. Og det sker jo så, at PET kopierer dagbogen som led i forberedelsen af en straffesag, men den sag bliver ikke til noget, og som tiden går, så er det hele glemt. Det er den jo så indtil, at Justitsministeriet 35 år senere beslutter sig at kopiere dagbogen. Beslutter, at kopien af dagbogen er så historisk interessant, at den skal ud og ligge i Rigsarkivet, så vi alle sammen kan få lov til at læse med. Og det er Arne Herløv Petersen jo naturligvis ikke særlig glad for, fordi han har jo påkaldt sig mulighed nummer to at svare nej. Men hør, er der ikke noget galt med, at man har ophavsret til private dagbøger? Og det kan godt være, siger Justitsministeriet. Men dagbogen er jo også et interessant koldkrigshistorisk dokument, og derfor med må ophavsretten vige for arkivadgangen. Se, det handler jo så ikke om penge. Det handler jo så igen om ideologi, om hvilken grundindstilling man møder frem med. Rettighedsideologi over for brugerideologi. Når rettighedshaver og brugere taler sammen, så går det, som de her eksempler, jeg har nævnt, desværre alt for ofte galt. Og det er i vidt omfang, fordi at de forskellige parter ikke forstår de præmisser, som modparten har med i rygsækken. Man er nødt til at få en konstruktiv dialog, hvis man vil have resultater til gavn og glæde for ophavsmænd og for samfund. Og derfor er man nødsaget til at prøve at forstå modparten. Så det vil vi nu prøve her på symposiet. Titlen den er Information Wants to be Free, og henviser angiveligt til et mundheld, der skal være populært i visse dele af biblioteksvæsenet. Det er jo også et hackerslogan, men lad det nu ligge. Jeg skal så i øvrigt sige, at kaffe og kage, frugt og frokost, det er en del af symposiet, og det er noget, som akademikerne betaler via de copydan-midler, der tilgår os. Og jeg håber, I endelig tager for jer i buffeten, også dem fra bibliotekssektoren, som er med. Så jeg håber, det bliver en rigtig, rigtig god dag. Jeg synes, vi har et fantastisk program, og jeg vil bare endnu en gang byde jer velkommen til UBVA-symposiet 2017.